Velkommen til. Mit navn det er Tobias, og jeg kommer fra Kringningspressen. I den her video vil jeg lige vise dig, hvordan vi opretter en erhvervskonto, og hvordan vi laver den første bestilling på den her erhvervskonto. Vi starter herover, trykker login. Fordi vi ikke har en konto endnu, så trykker vi opret konto. Her, der skriver vi vores detaljer ind, virksomhedens navn, CVR-nummer, vores eget navn, og hvis du ønsker at få fakturering via AN, så skriver du simpelthen bare ind her, og du kan også vælge at gøre det senere. Du behøver ikke gøre det endnu. Et kontakttelefonnummer, I kan fange dig på, og din e-mailadresse, samt en adgangskode. Sådan. Godt. Nu har vi oprettet en konto. I kan faktisk se, at nu står der min konto i stedet for eller på heroppe. Det vi skal gøre nu, det er simpelthen at indtaste den adresse, som vi gerne vil bestille til. I det her tilfælde tager jeg vores kontor i Herning. Trykker søg. Så kan jeg se, at der er 2 bagerier, der leverer til vores adresse, og Brøndums Bageri er simpelthen kun 4 km for os. Så den vælger jeg. Herinde, der kan jeg se det sortiment, som Brøndums har at levere til os. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at bestille noget morgenmad, så jeg vælger nogle håndværkere. Der ligger nogle stykker i kurven. Til min håndværker kunne jeg rigtig godt tænke mig nogle kager. Og måden du egentlig får vist produkterne på, du kan selvfølgelig køre op og ned her på siden, men du kan også bare trykke heroppe i menuen, hvor du har kategorierne. Jeg vælger at trykke på kager. Der ligger jeg en kage i kurven. Og jeg trykker nu gå til bestilling. Så her har jeg muligheden for enten at vælge afhentning eller levering. Og jeg vil selvfølgelig gerne have den leveret. Min bestilling, den vil jeg faktisk godt modtage her på fredag i morgen. Jeg vil gerne modtage den inden klokken 9. Så skal jeg vælge den adresse, som vi ønsker at få leveret til. Og det der er med vores adresser, det er, at når du først har tastet dem ind, så gemmer vi simpelthen til senere brug den samme adresse. Det vil sige, at når jeg først har oprettet den her, så ligger den her også til næste gang. Som du kan se her. Så vil den også ligge næste gang. Jeg trykker på adressen, så har jeg mulighed for at indtaste et referencenummer, hvis jeg vil det. Det kan være smart, hvis du har et økonomisystem, der bruger den slags. Så kan jeg vælge at gentage min bestilling hver uge, og det vil hvis jeg ønsker at lave en fast bestilling, for eksempel morgenbrød hver fredag. Det er valgfrit, og det vælger jeg ikke at gøre på den her. Jeg trykker på gå til bestilling. Så det her, det er en samlet oversigt over det, jeg er ved at bestille. Jeg kan se min håndværker, jeg kan se min kage. Jeg kan se, at den skal leveres i morgen fredag, den 7. februar, inden klokken 9. Jeg kan se, at den bliver leveret til mig på Sandervej 10 i Herning. Så står der, at jeg skal indtaste et telefonnummer, som chaufføren må kontakte mig på, hvis han har spørgsmål til leveringen. Og ellers så kan jeg vælge at betale med kort eller faktura. Og hvis jeg har nogle bemærkninger til bestillingen, så kan jeg indtaste den her. Jeg synes, det ser godt ud, så jeg vælger egentlig bare at trykke videre og gå til betaling. Så står den lige og snurrer et øjeblik. Og nu kan jeg se, at min bestilling er gået igennem, og jeg får en tak for din ordre. På den her side, der kan jeg sådan set bare lige se alt opsummeret, som jeg lige har været igennem. Jeg kan se, hvornår den skal leveres, jeg kan se leveringssted, og jeg kan se, hvad min bestilling består af. Så kan jeg vælge at gå til mine bestillinger, eller jeg kan vælge at oprette bestillingen mere.